Hvis du hører det, så er du på vej ind i et andet univers. En verden, hvor Justin Bieber bliver kærester med piger fra Vejle, og Harry Potters seksuelle eskapader er lige så kendte som hans trolddom. Et univers, hvor det kun er fantasien og grammatiske evner, der sætter grænsen for, hvad der kan ske. Inde i en gammel fjernbetjening, derinde hvor batterierne normalt er, omgivet af krimier, fanfiction og noveller, sidder Jan og Jannik. To gode venner sat i verden for at læse alt det højt for dig. For evigt. Godt. Godt. Velkommen til episode 100 af Sløjtlæsning, en højtlæsningspodcast med din værter Jan Varborg Hansen og... Jannik i sløjlæsning har vi nu i et hundrede afsnit læst fanfiction, noveller og ting, vi finder på den nettet. Ja, det har vi. Og hvad hedder det? Jamen, det er jo afsnit 100. Ja. Alt efter, hvordan man tæller af vores podcast her. Øhm, yes. Jeg kommer lidt an på sådan, Hvad mener men Det er jo fordi på, at vi, har, at vi har lavet to juleklinder Som jo i teorien var 50 afsnit i sig selv oh, ja. men, øh, men som vi så har lavet noget sammenklip af Men på vores podcast feed Der står der at det er afsnit 100 800. Nu ligger der 100 episoder af sløjtlæsning På ja. Whatever. Og vi er meget tæt på at have fået 50.000 lyt Os ja. øh, Siden vi lavede The Move ud af Podimo Og lavede vores egen okay. Vores eget sted ja. Vores eget sted Jan hvor vi kunne lægge vores... Men så det er vi vildt glade for. Tusind tak, fordi I lytter med og alt det her. Det vil jeg bare lige sige, inden vi går i gang. Ja. Og vi fejrer jo vores afsnit 100 ved at gøre præcis, hvad vi plejer i vores podcast. Vi læser noget af Vi læser noget af Ja, præcis. Og øh, nu har vi jo lige kørt afdeling Q i noget tid. Mm. Og øh, derfor så... Øh, men nu har vi noget, som jeg har haft liggende siden en gang i november, eller sådan noget, som en af vores lyttere har sendt til os. Ja. Som er en Timothy Chalamet-historie. Yes. Øh, skal jeg lige læse øh, hvad mailen mailen ja, ja fra vores kære lytter fordi det var det startede faktisk med at, at hun skrev til os på Instagram mm. øh, hvilket I også kan gøre mm. jeg der lytter med hvis I har lyst hvis I har nogle gode idéer til I skal læse så send det til os skriv til os derinde hun skrev har I egentlig fundet noget hvor det er noget med en kendt der er sammen med en ældre kvinde I stedet, det er altid ja, en ung kvinde, kvinde der er sammen med ja. en mandlig celebrity ja. men der er ikke noget med en mandlig celebrity eller der er, prøver på at score en, en ældre kvinde i stedet for. nej det har vi aldrig haft Øhm, så, og så sagde vi sådan, at det tror jeg ikke, fordi vi kan ikke trylle, så det havde vi ikke fundet. Og så skrev hun, så skriver jeg selv ind. Og så skrev hun her et par uger efter, "Hej, her er den historie, jeg har skrevet. Den handler om Timothy Chalamet, ham fra Dune og sådan noget. Yes. På en ferie til Frankrig finder jeg ud af, at han ikke er, som man måske kunne tro. Alt bliver vendt på hovedet, når det ikke længere er den unge på grænsen til at være buksemøndig pige, der forelsker sig i en meget voksen mand en meget Ja. Det ved jeg. Meget. Ja, de er alle sammen syge i hovedet i... Og så hedder historien What Happens in France? Hvad der sker i Frankrig. Hvad er der sker i Frankrig? Hvad der sker i Frankrig? I bestemmer selv, om det er noget, I gider at læse. Det gør vi godt. Og om ikke andet, så er det en lille gave til jer, som I kan hygge jer med. Så det var jo dejligt. I bestemmer selv, om I gider at læse det. <laughs> Det er nemlig fucking rigtigt. Nå, der står her, hvis I læser den, så gør I det bare. Det er jeres nu, så længe jeg bare forbliver navnløs. Har vi sagt noget, noget? ned? Nej, det godt. har vi ikke. Godt, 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 godt. Super duper. Det var sagt, Så det, det, var det er det, vi har gjort. Men det er jo første gang, Jan, vi skal læse noget Timothy Chalamet. Yes. Så måske vi lige skulle snakke om, hvor meget vi egentlig ved om Timothy Chalamet. Ja. Hvem er Timothy Chalamet? Jan? Jamen, jeg ved, at det er ham fra Dune og sådan noget. <laughs> det er selvfølgelig Æh, Men jeg ved også, at han er med i Don't Look Up. Ja, han er, er også det. med i uh, den, som ikke hedder 12 Years a Slave, ja. men som hedder... Øh, øh, hvad hedder det? Den var samme år mm. som 12 Years a Slave. Ja. Uh, er det Two Billboards? Nej, ja, det er, den, nej, er det en, ikke den. Nej, den. Men er, det er den, hvor han er kæreste med en ældre mand. Som er kanibal. Kanibal? Er det Army Hammer? Ja. Han er sammen med Armie Hammer i uh, en film. Hvad er det for? Men det var samme år som 12 Years a Slave, ja. så vidt jeg husker. Ja. Oscar Wise. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad men, men det var ligesom hans breakthrough-ting, og siden der, der har han bare fået lov til at lave lige, hvad der passede ham ja. af en eller anden årsag. Præcis. Og han er også ny Willy Wonka. Han er en ny Willy Wonka, ja. det er rigtigt. <laughs> og så har han været med i Dune og sådan noget. Ja. Det, jeg har forberedt, Jan, fordi det er en kendt, vi ikke har haft noget med at gøre før, inden ja. vi går i gang med at læse, ja. det er, at jeg har fundet en BuzzFeed-quiz til dig. Okay, syk. Som vi lige kan tage. Om, om Timothy hedder, hvilken af Timothy Chalamets karakterer er din soulmate? Okay. Vil du, okay. vil du være med til det? Ja, det vil jeg gerne. Okay. Det første spørgsmål, det er, hvad er din ideelle kvalitet i en partner? Hvad er det, du, mm. du ligesom leder efter? Mm. Er det passion, mm. intellekt, mm. Uh, spontanitet? Mm. Spontanitet hedder det, det på dansk. Spontanitet. Ja, hvor cool, coolness, mm. uh, hvor sjov hun er, eller mm. han. Uh, eller om de er sådan lidt generte. Uh, Har du valgt en? Uh, ja, det vil jeg sige uh, passion. Passion. Den trykker jeg så på. Uh, hvilken af de her co-stars mm. vil du gerne på date med okay sammen med ja, ja. den her Timothy Sammen Samme min, ja. min soulmate er det George uh. Ronan som er ja. med i uh, Lady Bird ja. uh, er det Armie Hammer Steve Carell Zendaya Robert Pattinson eller Lucas Hedges Åh, oh, den er svær fordi hvis det er Zendaya, Zendaya så får ja. jeg vel lov til også at komme afsted sammen med Tom Holland hvis de stadig er sammen hvis de stadig er sammen ja. Steve Carell vil jeg jo rigtig gerne, gerne møde. Ja. Øh, Kim, uh, Kim Robert Bane. Pattinson vil også være rigtig grineren. Så. Præcis, men man ved også med Armie Hammer, at det bliver fed mad, man skal have. Noget, det man det ikke har fedt før. mad, og så bliver det et eller andet... Øh, så laver man sikkert også nogle sex ting. Ja. Fagerefter. og den synes jeg er svær. Ja. Den er rigtig svær. Må lige se listen her. Ja, må lige se den. Ja. Øh, Armie Hammer... Åh, sind, den er svær. Ej, Steve Carell. Det kunne være godt. Der er jo en risiko for, at han ikke er lige så sjov i virkeligheden. Så. Det er det. Jeg tror, han er blevet kedelig. Jeg tror... Altså, får, får jeg Tom Holland med? Jamen, så sig, jeg ja, så lige sige det, ja. Så tager jeg... Så tager jeg, jeg Sendager. Ah, okay. Jeg tar, nej jeg tager, nej, jeg tager Robert Pattinson. Du tager Robert Pattinson. er ved ikke, hvem han kaster med. Det ved jeg ikke. Christian Stewart? Sikkert. Nej, det er et eksempel. Er det ikke det? Ja. Hvad er din ideelle date, Jan? Ja. Er det candlelit dinner? Ja. Eller er det er house party? En hjemmefest? <laughs> <laughs> eller er det en sådan lidt afslappet koncert? En siddende koncert? En god tur rundt i byen? Er det kaffe og snak? Eller er det en boghandel? Det er house party. House party. Ja. En hjemmefest. Robert Pattinsons kæreste hedder Saki. Saki. <laughs> ja. Suki. Suki Waterhouse. Hvilken romantisk by vil du gerne forelske dig i? Mm. Altså i byen. Nej, en ja. by, er ja. jeg, jeg, ja. by, altså, by du er i, hvor du oh, okay, ja, forelsker dig. Ja, ja, ja. Uh, skal det være Paris? Rom, Buenos Aires, Los Angeles, Marrakesh eller New York City, New York. Øh, the city så so nice, they named it twice. Øh, det er ikke jeg har været i Paris, uh, ja, and I hated it. Det er ikke Paris. I hated it, det er Nej. ikke Paris. Øh, hvad var det, hvad var det, nummer to var? Det kan Rom. Jeg ja, det blev Rom. Det blev Rom. Det blev Rom. Ja, sådan der. 2019. Hvad er dit, hvad er Jans love language? Oh. <laughs> er det Bitte De små håndskrevne kærlighedsbeskeder. Nope. Er det uh, mega lange tekstbeskeder? Nej. Er det uh, late night telefonopkald? Nej. Er det er det en old fashioned en Nej, det er en en Jeg læste en undersøgelse i dag, hvor uh, at det var eller sådan noget, hvor der ja. der handlede om at uh, 50% procent 50% af briter ikke anser handjob som sex eller kun linkes, no. eller sådan, alle de der ting, som oh, ikke er sex, det, det, ikke, som, det, er simpelthen andet. Øh, nej, de ser som pen, penetration som værende det eneste, der Ja, det er det, der ja, er ja, Resten, det, det er, sådan lækker. et eller andet, hvor man, som man bare kan gøre. Det er noget Nå, men ja. øh, der står ikke hot handies. Der står ja. bare catching, øh, hvad hedder det, og lige at fange hinandens øjne på tværs af et rum. Er det en ting for dig, Jan? Øh, er det den sidste mulighed, der er? Nej, nej, der Nå, okay. er, to mere. Ja. Øh, et, øh, men den er derop. Den er derop. Den her, den kan jeg ikke. Secret messages only you can decipher. Har I sådan nogle hemmelige beskeder, I sender til hinanden, som kun hinanden forstår? Eller det her kan du... det er på engelsk. Så, ja, men, ja. A side hug in front of your S.O.'s friends. Hvad Significant so? others, others friends. friends. Ja, side hug. Så, ja, så jeg lige får... Så jeg, så, altså, så du min lige så, lige som Min kæreste krammer om. mig fra siden, imens, ja. at, imens at hendes veninder ser det. Du vil godt det ved Timos Jallemans karakter. Ja. Mens at hendes, Hans eller hans. Det bliver det der med at lige, lige fange hende. Ja, okay. Ja. Det kan du godt lide. Ja. Godt. Så er det næste. Sidste. Det er at du skal vælge dit yndlingsbillede af Timothy. <laughs> Og <Okay. laughs> det får du ja. altså bare lov til at gøre her, ja, så kan du måske beskrive det lidt ja, Det kunne være vi i hvert fald den, du vil have. Vi skal lige lægge seks billeder lægge det op som en teaser. Ja, præcis. Måske. Ja. Uh, kan man. Jeg vil gerne lige zoome her. Mit yndlingsbillede af Timothy Chalamet. <laughs> af dem her. Uh, jeg kan godt lide. Hvad er det han sidder her med, er det churros? <laughs> Nej, det er det er Wendy's fritter. okay. <laughs> han øh, Der er den her, hvor han selv har taget en selfie af af, af ham og en af sin øh, stars tror jeg det er. Det ser ud som om yeah. fordi han er sådan lidt sådan noget old tøj på. Okay. Og så sidder de og holder nogle Wendy's fritter yeah. og bare smiler og har det griner. Yeah. Den kan jeg godt lide. Den kan du godt lide. Ja, det bliver den, fordi at det, det er sådan ej, hvor vi hygger sig. Ja. Yeah. Så vælger den Ja, yes, Den trykker jeg på. Og så... Nå, okay. Du skal vælge en sexy skal madvarer. skal Du overføre 500 kroner til, <laughs> til Yannick. Det er mærkeligt. Det er det. Vi har faktisk glemt en, og det er, at du skal vælge en sexy food, et sexy madvarer, som du skal dele med Timothy Chalamet. Er du klar? En er det chokolade? <laughs> det er en pøls. <laughs> det en pulse? Der er ikke bare <laughs> ja. Er det chokolade med, du ved, chokolade, øh, jordbær, ja. dybbelt chokolade? Nej, det er basic. Eller er det fondue? Oh, eller er det <laughs> flødeskum? Nej, nej er det Jeg får kommet til så døb ting i fucking molten cheese. <laughs> Haklede. Ja, men også bare det, det med at sidde og spise flødeskum. Vil du være med til at dele den her bowl of whipped cream? Hvad fanden er det? Så der østers. Åh, den god. Champagne eller kirsebær? Nej, jeg elsker kirsebær. Ja. Du kan jo det der. Jeg kan binde en kirsebærstil ja, ja. <laughs> med tungen. det ved jeg ikke om Timothy Chalamet ville sætte pris på, at det er et partytrick. Det jeg forestiller jeg mig. Jeg synes, det er fedt at dele en fast champagne. Boom. Så. Jeg vil sige Østers, det er også Du godt. endte sammen med Laurie fra Little Women. Laurie? Ja, det er hans karakter i Little Women. Your perfect soulmate is Laurie. You love the hopeless romantic who dives into relationships at first. Ja, sådan, Jan. Jeg tror faktisk, måske det er ret meget baseret på, hvilket billede jeg vælger, fordi det ser ja. som, om, at, <laughs> jo, det jo, ser som om, det er fra den, for den film tager. faktisk. <laughs> Det er fra den oh, film. Åh oh, nej, det er som den her BuzzFeed quiz, den er slet ikke Den er lort, det den er lort. Ja, jeg har en quiz mere, men jeg ved ikke om, øh, om det er... Skal jeg, Hvad er det? Er det hvilken Paul Den hedder Ville Timothy Chalamet date dig. Hvilken brød er du? Om han ville det? Ja, nej. Ja, ja. ja den tager vi lige. Ja, okay. vi. <laughs> ja. vi tager den lige. Okay, det første det er, hvad er de stjernetegn? Det er jeg, ja, ej, det er jo frygteligt at sige, fordi ja. at jeg ved at alle vores øh, størstedelen af vores lyttere er unge kvinder. Ja. Og så kommer de, når fordi det er altid nu sådan. Nu får du sådan vrede beskeder. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, ja, præcis. Ja, for, der kommer lige, ligegyldigt hvad du så kommer de til at ja, Hver gang jeg siger, ja, men det er meget specifikt med mit stjernetegn, nemlig hver gang at nogle folk der går op i stjernetegn, de finder ja. ud af hvad mit stjernetegn er, så er de sådan. Mm. mm. Okay. Ja, ja. ja. Jeg ja. er tvilling. Du er tvilling. Ja, Gemini. Ja, ja. så bliver det der. Så tager vi det. Timothy har sendt dig en besked. Du skal svare ved at bruge en emoji. Mm. Du må kun svare med én emoji. Mm. Hvilken emoji vælger du? <laughs> <laughs> Og så er der, der er de det her seks at vælge ja. øh... Er det almindelig smiley, eller er det omvendt smiley? Er det numse? Nej, det er de der tre dråber. De der tre dråber? Ja, fordi det er den, jeg bruger mest i virkeligheden. Det er en god idé. Det er godt valgt. Timothy spørger dig øh, om at vælge en kaffe på Starbucks. Men han glemmer <laughs> at, sige, at fortælle dig, hvad han gerne vil have. Ja. Hvad skaffer du til ham? Skaffer du en dobbelt chocolate frappuccino? Eller en venti-cappuccino-søgemælk ingen skum? Eller en høj mocha? En tall, ja. det hedder det også. Høj mocha. En høj mocha. <laughs> med en lille smule pyrmønte i. Eller en dobbelt espresso? Uh, det, bliver, uh, det bliver en, en uh, cappuccino med, med søgemælk. Okay, det tænker du. Ja, det, er fordi, de andre... Fordi hvis jeg sådan ikke men vidste, laver du om på dig selv nu, Jan, for at score ham? <laughs> øh, nej, det, det, det gør jeg, jeg, Nej, men det, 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 gør, det gør, Men det er fordi, jeg tænker det der med at, at, komme ned med en eller anden ting, hvor der er et lille drøst pebermynte, ja. det er for meget sådan gætteri. <laughs> altså, <laughs> det er der for, det er der for alternativ en kaffedrik. Ja, det er til bare sådan jeg gik ud for at gøre ja, det der. <laughs> jeg kan ikke gøre. Så jeg tror bare Nej, det, er det mere, Ja, det der jeg købte Men jeg kunne være jeg kunne være sådan jeg, jeg kunne være sådan uh, hey uh, hey jeg har jeg har kommet med den, et, et, en ret stor cappuccino, <laughs> ja, ja, ja. cappuccino. Ja, ja, cappuccino, Altså, ja. det er, er kaffe ja. og mælk, ja. og, og, så er der, og så er ikke, øh, hvad hedder det, øh, hvad hedder det, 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 er, det er plantebaseret mælk, eller ja. det er sojamælk, ja. fordi at det er ligesom det safe bet, fordi jeg ved ikke om du er eller om du ikke er. Nej, nej, så jeg præcis. tænker det er, den, det, er ja. det jeg vil gøre. Ja. Det jeg tror det er et godt bud. Ja. Æ, nu er du på roadtrip med Timothy, ja. og han giver dig iPod'en. To fingre. Nej, han giver dig iPod'en. Ja. Hvilken sang sætter du på? iPod'en. iPod'en. Der står <laughs> der. <iPodden. laughs> han giver mig iPod'en. Der faktisk, så står der bare. He gives you the ox, altså a Nå, No, det ja. Det er, jo, ja. Æ, er det Carly Rae Jepsen med Call Me Maybe? Eller er det Travis Scott med Sicko Mode? Eller Frank Ocean med Thinking About You? Eller er det Harry Styles med Watermelon Sugar? High? Eller er det Rihanna featuring Drake med What's My Name? Eller er det Billie Eilish Bad Guy? Det er Billie Eilish Bad Guy. Ja, okay. Det det det, det er perfekt. Du, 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 du. Uh, Timothy er 5 feet 10 inches. Yes. Hvor høj er du? Her er svarmulighederne. <laughs> okay, vildt nok. Det næste, så er muligheden er, høj nok. Ja. Uh, jeg er omkring 5 uh, fem fod, 2 inches, så det er fint. Ja. Uh, når jeg er højere end ham, ja. er det et problem? Ja. ja, jeg er højere end ham, er det et problem? Okay. <laughs> jeg tror lige, du har signed your... <laughs> det, ja, det kommer ikke til nok. at ske nu. Ja. Nå, Um, Timothy tilbyder dig at flyve på et privat privatfly alle steder hen i verden. Ja. Hvor tager du hen? Er det Florence, Italy mm. i Italien? Tager du til London? Ja. Phuket, Thailand. Ja. Yeah. Fuck, Fuck it. Thailand. Eller Paris. Eller Buenos Aires. Eller Aspen. Eller oh, Aspen. <laughs> Så <laughs> det kunne være grineren. Du kan lave en dum dummer. Ja. Øh, men den kender han nok ikke. Nej. <laughs> den. Æh, det vil være til uh, Firenze. Firenze, ja. Florence. Ja. Er Little Det, ved jeg, det er en meget specifik Timothy med ting, der kommer ja. nu. Er little Timmy Tim the greatest rapper of all time? Uh, nu kommer svar mulighederne. Ja, uh, ja selvfølgelig. Uh, nej, desværre. Eller hvem er Lille Timmy? Hvem er Lille Timmy? Tim? Ja, jeg ved ikke, den tager vi. Ja. Er den det den er i gang med at er udregne det, Er det hans SNL-karakter? Er det sådan en SNL-karakter? Ja. Vil han ikke tage på det? Ja. ja. Yes. He would. Timothy Chalamet. Would date you? Ej, for godt. Og så er der et billede af ham sammen med Armie Hammer, hvor det ligner Armie Hammer ved at spise ham. Nice. <laughs> <laughs> Super. Men uh, hvad hedder det? Men det er jo godt. Nu ved vi, hvem Armie Hammer er. Ja. Lidt mere om Og I har også snudekurerne, hvis I skal ind og tage den. Præcis. Test så kan I få præcis de samme resultat. At resultater. han vil date jer. Ja, præcis. Men skal vi ikke kaste os over og læse historien nu, som ja. jo hedder, hvad hvad der sker i... Hvad der sker i Paris. Hvad der sker i Frankrig, i Paris. Ja. What happens in France? nej no, er det faktisk ikke i Paris. Nej, det er det. Den hedder begge dele. Ja. Uh, vil du ikke læse uh, <laughs> Selve filen hedder What Happens in Paris. Ja. Og så er det første, der står, når man åbner den der, What Happens in Paris. <laughs> <laughs> skal jeg tage prologen? Ja, jeg læser uh, prologen. Det var tidlig august, og jeg var på vej til Paris. Optagelserne til Dune... Jeg tænker, at jeg er Timothy Chalamet. Ja, okay. Optagelserne til Dune var langt om længe færdige. Mm. Jamen, det er jo nok så er i virkeligheden dig, der de skal læse ikke? Nej, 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 nej. Hvad mener du? Fordi hvis du er Timothy Chalamet... Nej, nej, jeg mener det her. Ham, der siger jeg. Du læser prologen. Jeg læser kolumnen. Ja, ja, jeg er... Altså, jeg i historien, ikke nå! mig. <laughs> nå, nå men det er fordi, jeg troede, du mindst. Jamen, det er fordi, der er jo en, en uh, Der plejer at være sådan noget kabinet. Bukon, ikke <laughs> Ja, okay. Ja. Vi skulle ikke have samlet det hele det der IKEA-møbel inden... Nej, inden vi optog. Nej. Opsættelserne til Dune var langt om længe færdige, og jeg havde brug for en ferie. Frankrig havde et helt specielt... <laughs> Den, den blev ved. Ja. Ah. Frankrig havde et helt, helt specielt sted i mit hjerte, og jeg kunne mærke den smukt overvældende støj fra Paris dunke i takt med banken i mit bryst, mm. som jeg sad der i flyet. Det var på tide, jeg kom tilbage hertil. Jeg havde booket mit faste værelse på mit faste hotel, der lå i hjertet af Paris. Et sted, der var som et hjem for mig efterhånden. Flyet landede, og jeg bevægede mig træt ud til den store forhal i lufthavnen, hvor diverse små tykke mænd med solbriller eller en slukket cigar i mundvin stod med navne skilte og ventede. Jeg spottede hurtigt, trods min tunge, langsomme øjne, et skilt med mit navn på. Timothy Chalamet. Øh, Timothy Chalamet, oui, oui, jeg er for at køre dig til dit hotel, råbte den lille, tykke, cigarrygende skaldede mand, da jeg vinkede <laughs> til ham. Det var for sent på aftenen i Paris, og jeg havde knap nok sovet på flyet, knap nok sovet på flyet til at gøre andet end at nikke og smile, så jeg fulgte ham bare med til bilen. Han havde taget min kuffert, og det var jeg sagt nemlig for. Oftest, når jeg tog til Frankrig på ferie, prøvede jeg at undgå alle de goder, der hørte med til det at være kendt, men på denne mørke aften havde jeg gjort en undtagelse og bestilt en chauffør i forvejen. Det eneste, jeg skulle tænke på, var, hvad der ventede mig, når jeg i morgen vågnede op til gademusikanter og sommerens glade stemmer, der strømmede gennem vinduet i mit hotelværelse. Det var det eneste, jeg skulle tænke på nu. Ja, det det var, det var hvad gør jeg, det. jeg i morgen? Og de der fucking, musikante fucking de musikanter. <laughs> og sommerens glade stemmer. <laughs> sommerens glade stemmer. Det var prologen. Og nu er det kapitel 1. Yes. Jeg vågnede af solens brændende varme i mit ansigt. Jeg måtte have glemt at lukke for gardinerne, da jeg kom hjem. Og jeg huskede knap nok køreturen herhen. Et billede af en lille tyk mand med solbriller dukkede op i mit hoved. Og jeg smilte for mig selv. Jeg var glad, til, jeg var glad for at være tilbage i min by. Og med den tanke satte jeg mig op i sengen og strakte min spinkle blege krop. Men det er rigtigt. Det er en forfatter med en holdning. Jeg havde ikke de store planer for dagen, blot et længe gensyn af Paris og alt, hvad der fulgte med. Så jeg tog mig et hurtigt bad, tog noget almindeligt tøj på. Almindeligt tøj? Nu bare noget tog bare noget tøj på. Det noget det var, du ved, bukser. Ja. <laughs> Kender du bukser? Ja, det var det, jeg tog på. Det var det, jeg tog på. Uh, og forlod hotellet. Sommervarmen omsluttede gaderne, så det var svært at trække vejret. Pigerne havde korte sommerkjoler på, og gaderne vrimlede med turister. Jeg gik forbi overfyldte caféer, hvor en lugt af cigaretter strømmede ud og hang i luften. Jeg valgte at gå over på den anden side af vejen, så jeg kunne, strække, så jeg kunne trække vejret igen. Jeg tog en dyb indånding og mærkede, hvordan kærligheden og håbet fyldte hele min krop, og så tændte jeg en smøg. Jeg gik i mine egne tanker. Hvor går han over på den anden vejen? Så han kan trække vejen. Åh, de ryger meget. Jeg ved lige her, så jeg ikke kan få jeg, går, jeg, til den jeg skal have min egne ja, ja. Og så tænkte jeg, at jeg gik i mine egne tanker, der på den travle gade, der på den travle gade, og da en bus holdt ind til siden, valgte jeg hoppe på. Jeg havde som sagt ingen planer for dagen andet end det eventyr, der ville udfolde sig for mig, hvis jeg lod det. Det er fedt. Ja, <laughs> det der med at bare hoppe på en bus. Ja. Jeg fortrydte dog straks min beslutning, Bussen var proppet med mennesker, og jeg fik en trang til at holde mig for munden, for ikke indånde den giftige, tunge luft, der fyldte bussen. Jeg, jeg, mig, Timothy, det det. fik mast mig ind i menneskemængden, og fandt et sted, hvor der var plads nok til en tynd fyr som mig. Dog stod jeg klemt ind imellem en stor mand, der fyldte lige så meget som mindst tre jo Det er omtaler jeg tredje person Og som stod fast, som var han støbt i cement. Og en middelalderne dame, der stod med ryggen til mig. Der var ikke plads til at bevæge sig meget. Så hver gang bussen kørte over et bump eller skulle stoppe for rødt, støttede jeg ind i kvinden foran mig. Upsigt, upsigt. Hendes hår var næsten helt gråt. Og det bølgede fint ned ad ryggen på hende. Hun var måske et halvt hoved lavere end mig. Og indimellem, når jeg kom tæt nok på hende, fangede jeg et snart af hendes parfume med min næse. Med næsen, ja. Med næsen, bum. ja. Med næsen. Jeg lukkede øjnene og glemte et øjeblik det klaustrofobiske mareridt, jeg befandt mig i. Bussens bevægelser, der fik os til at sveje synkront, mindede mig om at danse langsomt og tæt. Vi stod der og gyngede i takt med hinanden, hendes krop mod min, og jeg åbnede mine øjne for at studere hende nærmere. Trods hendes sølvfarvede hår så hun ikke meget gammel ud. Måske i midten af 50'erne. Hendes nakke og ryg mødtes i et lille bump, og hendes bagdel var rund, men en anelse slap. <laughs> slap, slap, <laughs> slap, slap. Vi stod så tæt, at hendes hånd var på kinden, og jeg strejfede hendes bløde hud på armen med min. Jeg kunne mærke en varme brede sig i min krop, og blev reddet ud af det øjeblikket, efter da cementmanden bagved rykkede på sig. Jeg vidste ikke, hvor lang tid vi havde kørt, men jeg valgte at stå af ved det næste stop. Jeg slap ikke kvinden af syne, heller ikke da jeg var kommet ud af bussen. Jeg stod og kiggede på hende ind ad vinduet, og så først nu hendes ansigt. Hun kiggede op, og vores øjne mødtes kort, inden bussen atter kørte. Jeg stod og mærkede efter i kroppen, prøvede at forstå, hvad der lige var sket. Jeg var lyderlig, Jan. Mm. <laughs> jeg var lyderlig. Jeg var forvirret. Jeg svedte. Måske var det stemningen i byen der havde fanget mig. Måske var det de korte sommerkjoler på de unge piger jeg var gået forbi. Måske havde jeg virkelig bare brug for en ferie. Jeg har selv det, dune. Jeg jeg var selv det at duen. Jeg har gået og tænkt duen i flere måneder. Ja, jeg har på jern. Jeg har på hjernen. Jeg har gået og duenet den op. Nu er jeg blevet lidelig. Jeg, jeg har ikke lyttet til mig selv. Nej. Jeg har bare gået og dunet den. Jeg har gået og duenet den. Nu er jeg bare helt lidens. Mine tanker fløj af mig, som kjolene fløj af piger, der vinede, der vinede hoppet i scenen. scenen. I scenen? Sein. Scenen. Så er det på den. Ja, scenen, Jeg tændte endnu en smøg, da jeg gik langs floden og nød syner af de glade sommermennesker. Trængslen i gaderne <tryk> gjorde mig ikke så meget. Det var blot livsbekræftende at gå, der og komme så tæt ind på livet af forskellige mennesker. Jeg fangede bidder af samtaler, hister her, og følte mig anonym med mængden. <tryk> oui, oui. No no. no, no. No, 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 Jeg fik nogle... Af no, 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 no. Jeg fik nogle blikke ind men tænkte ikke videre i det. Jeg valgte i stedet at fokusere på menneskene omkring mig for en god... For en gang skyld. Timothy havde brug for en pause for spotlyset. Derfor var Paris en god by. Folk havde for travlt til at kigge ordentligt efter, når de så mig, men travlheden var meget roligere end i de fleste andre byer. Roen og de mange menneskers summen satte mig ind i en trance, som jeg vågnede af, da min mave begyndte at rumle. Klokken var 16, og jeg havde ikke indtaget enten røg, sved og parfume. Nå. Jeg gik ind på en restaurant og bestilte et eller andet mad. Bestilte noget mad. Da jeg var færdig med at spise, gik jeg resten af vejen hjem til hotellet. Jetlaggen havde indhentet mig, og jeg valgte at gå tidlig i seng. Da jeg lå på den bløde madras med en smøg i munden, forestillede jeg mig, hvad der ville være sket, hvis... Præk, præk, præk. Længere nåede jeg ikke, før jeg sov. jeg må ikke falde i søvn med cigaretter i munden. Nej, det er en dårlig Timothy. idé. Ja. Hvad hedder det? Lad du mærke til, at Timothys love language, det var lige at fange øjnene med hende? Ja, ja. <laughs> Hva? ja, det lagde jeg godt mærke ja. til. Ja. Hvem, hvem, Hvordan skal man forestille sig, at hun ser ud? Jeg tænkte Helen Mirren. Jamen, ja. Jamen det kan vi godt sige, ja. ja. Det vil, det, vil, ja. uh, det vil passe godt. Det tror ja, hun, er, hun er ældre end 50, men, ja, ja, men, men, men hun det, ligner en på 50. Ja, 50, det er det. det. Godt. Ja. Nå, kapitel 2. Morgenen krøb sig ind på mig og var knap knapt så velkommen som dagen for ende. Og jeg vågnede først sent, da jeg hørte et bank på døren. Træt rejste jeg mig fra sengen, to tøjet fra i går på. Ja, det er der, man fra busset. Goddag, det hun er jeg mig. Fundet, hun har endelig fundet dig. Jeg har fundet dig. <laughs> jeg havde puttet en GPS-tracker. <laughs> ned i din bukselov. Ned <laughs> i din hvad fanden? Jeg tog det samme tøj på fra i går og åbnede døren. Det var rengøringen, og jeg undskyldte hurtigt og sneg mig forbi. Nede i spisesalen havde de pakket morgenmadsbuffin væk, og jeg overvejede at bruge... Jeg er kendt kortet på dem. Godt lige stille lidt pølser der tilbage. <laughs> hey, nej, um, det er fordi, jeg er kendt. <laughs> Ind med de der scrap eggs og de der pølser. Tilbage. Du kan også stille det hele tilbage. Ja, du kan også stille det hele tilbage. Jamen, du forstår ikke. De er Også fejl. Faktisk... ananasen. Jamen, du forstår ikke, du bliver fyret. Jamen, jeg skal bare hele Jamen, jeg er kendt. Det. Jeg er kendt. Giv mig et alt for lille glas juice. Lige med det samme. Lige nu. Inden jeg går amok. Ja, inden jeg går amok. Inden jeg siger, at jeg er kendt igen. Jeg går fuldstændig. Jeg går. ja, men jeg besluttede, at det ikke var besværet. Så har jeg bare spist noget gurk. <laughs> Men jeg besluttede, at det ikke var besværet værd at kigge i stedet ud i byen for at finde noget at spise. Mm. Jeg trængte efterhånden alvorligt til koffein og satte mig ind på den første café, jeg kom forbi. Hurtigt bestilte jeg en kop kaffe uden kaffe og en omelet uden omelet og tændte en smøg en cigaret. Mm. Solen var skarp, og jeg følte mig ikke lige så oplagt som i går, så jeg tog mine solbriller på og kiggede på min telefon. Jeg havde ikke slået flyfunktionen fra før nu, siden jeg landede med flyet mm. i forgårs. Så beskederne væltede pludselig ind. Det var overvældende. Jeg har slet ikke klar til alt det. Jeg lagde telefonen i lommen igen. Åh! Oh, bi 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 Og jeg blev taget på oh, 8, 800 Instagram. præcis. Ja, ja. ja, det er min mor, hun ved et eller andet med, at hun siger, at jeg er væk. Hvor fanden er du henne? Nej, nah, okay, ja, det gider jeg Men... <laughs> Min kaffe kom. Den var tiltrængt, og jeg slugte den nærmest omeletten i en mundfuld. Fræt. Jeg var så småt vågnet, at kunne begynde at slappe lidt mere af. Jeg skulle være i Paris i to uger, og var ikke helt sikker på, hvad jeg ville bruge dem på. Jeg var faldet i staver mens jeg kiggede ned i krumset i bunden af kaffekoppen og jeg blev overrasket da der pludselig var nogen der talte til mig. Jeg kiggede straks op, men var nødt til at skærme for solen med min hånd for at kunne se noget. Med det samme blev jeg hævet tilbage i bussens gyngende bevægelser, den mm. sødeste duft i min næsebror og det grå hår der kildede min kind. Jeg blev varm i kinderne da jeg genkendte kvinden fra bussen. Hun kiggede på mig og spurgte: "Har jeg set dig før?" "Undskyld, det er bare. Jeg synes jeg kan kende dig et sted fra." Jeg var igen tilbage i bussen. Ja, det er jo ikke, fordi du har set den nye Dune, for den er ikke udkommet Har du set Dune, eller hvad? Har du hentet den på nettet? Har du været inde og downloadet nogle ordentligt på nettet? Nej. Æ, nej. <laughs> det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg, ikke. tror, der i bussen. Ja, ja, ja. Nej, nej hvad, det er du har set dune. hvad for en bus? <laughs> jeg Hvad for en bus? Ja, tager nogen bus. <laughs> Nå, så tager du lovlig en bus. Hvor har du hentet bussen? det <laughs> du downloader kar. <laughs> men det ville du åbenbart. <laughs> ja, det ville du åbenbart. <laughs> ja, jeg var igen tilbage i bussen og huskede det meget tydeligt, mm. men jeg sagde ikke noget. Kender du Jakob? Ja, du er min søns ven, ikke sandt? spurgte hun og smilte til mig. Jeg var en smule paf, og det var som om, jeg havde svært ved at sige højt, at vi ikke kendte hinanden, og den eneste kontakt, vi nogensinde havde haft, var hendes krop mod min. I bussen i går. Jo, det er også rigtigt. Jeg kan godt huske Jakob, sagde jeg uden helt at vide, hvorfor. Jeg havde en mærkelig, men samtidig genkendelig følelse i kroppen. Det er løgn. Det er løgn, du kan mærke. Det er fordi du er fuld af lort. Ja, det er fordi du er fuld lort. Jeg kan godt mærke det her. Ja. Jeg kender det her. Jeg kender den her. Det føles underligt, men, ja, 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 ja. men også. Men jeg har prøvet det masser af gange. Jeg har prøvet det masser af gange. Ja. <laughs> Og hun siger, ah, så giver det hele meningen. Jeg talte altid så meget om dig. Da I gik i skole sammen, hør. Vil du ikke over spise aftensmad med os? Sammen med os. Mm. Det tror jeg. Han vil synes, var hyggeligt. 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 Det tror jeg. Han vil synes, var hyggeligt. Hun kiggede afventende på mig. Jeg havde selv rodet mig ud i det her, og følte ikke, at jeg kunne gøre andet end at sige pænt ja tak til tilbuddet. Mm. Hun gav mig sin adresse. Det bliver nødt til at sige, ja tak til det, det Det er det eneste, jeg kan gøre. Ja. Uh, hun gav mig sin adresse og sagde, at hun så frem til i aften. Og så gik hun. I aften, tænkte jeg. Og lagde mit hoved i min arme på et lille cafébord. I aften. I aften. <laughs> og lagde mit hoved i min arme på et lille cafébord. Ja. Oh, oh. oh. Jeg har dummet mig igen. I aften. Kapitel 3, Jan. Jeg havde vendt og drejet situationen i mit hoved. Jeg kunne ikke aflyse, for jeg havde ikke fået hendes telefonnummer. Oh. Og så endte det mm. bare på storelever. Ja, altså, hun <laughs> står bare det. og bøf på gonne til hele hyten, Og så hvis jeg ikke kommer, så står hun der med mad ja, ja. til tre og vi er diakon noget. <laughs> Hvad er Frankrigs ja, det egentlig? Jeg kunne ikke bare blive væk uden at sige noget. Det er stikfrit. Yes. <laughs> Yeah, ikke det. Jo. <laughs> frit. Hvad er den franske nationalret? <laughs> <laughs> altså, der står bare stik frit. Stik frit? Nå, no, okay. Nå. No. Det er fandme dårligt. Og jeg kunne... Det er stikfri. Det Det vidste jeg ikke. Og jeg kunne, jeg kunne i hvert fald ikke dukke op for så at sige, at jeg ikke kom til aftensmaden. Jeg var nødt til at stå ansigt til ansigt med konsekvenserne af de valg, jeg havde taget. Yes. Mine tanker susede afsted Hvad hvis de fandt ud af at jeg ikke kendte Jakob? Hvordan ville du kunne forklare mod af det Hvad hvis de fandt ud af det Hvad hvis når i det øjeblik jeg møder Jacob Jeg, er sådan, jeg har aldrig set dig jeg før ved ikke, hvad Jeg ved ikke hvem han er Det ham, der det er ham der er fra ja, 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 ja. Det, er ja. ham, det er ham fra dyn. Det er ham fra dyn. Dune, dune. Hvad Er det din, uh, du din kæreste uh, Ikke sådan en <laughs> man. Filmen Filmen Dune Dune Hvorfor havde jeg løjet Jeg var ikke engang sikker på at jeg kunne svare på det selv Jeg gik frem og tilbage i hotelværelset Og tænkte at det ikke nyttede noget at sidde fast i tankerne jeg smed noget koldt vand i ansigtet og kiggede på mig selv i spejlet. Jeg var spinkel, men ikke slap. Jeg lignede en dreng, der var meget yngre, end jeg egentlig var. Jeg kunne være hendes søn. Endnu en gang sneede disse lumre tanker sig på mig. Jeg fejede dem med vejen. Her, her. Jeg vil ikke tilstå, hvad følelserne i kroppen havde været, da jeg stod op af kvinden i bussen. Og jeg ville ikke lade dem tage overhånd, når jeg så ind igen. Hmm. Ja, hmm. Tror du, han kan holde det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg ville blive, vil blive overrasket. Ja, jeg ville blive overrasket. Solen var ikke gået ned endnu, men det var ikke nær så varmt og fugtigt i luften på denne tid. Jeg gik langsomt, som om der var noget, der pressede mig. Det var svært. Hele turen tænkte jeg på at vinde om. Jeg stoppede konstant op for at tvinge mig selv til at tage endnu et skridt. Pludselig ankom jeg, og nu var der i hvert fald ingen vej tilbage. Jeg ringede 20. på dørklokken, og jeg blev bosset ind. Hun boede i stueetagen, og døren til lejligheden stod åben, da jeg trådte ind i opgangen. Der kom en duft af madlavning ud af lejligheden. En duft af madlavning. <laughs> ja. Der er nok nogen, der ikke lige har googlet nationalretten. Det så bare madlavning. Det dufter af madlavning. Ikke sådan af mad. Nej. Men nu nogen, er, er Det duftet mere sådan ovn. <laughs> og opvaskemaskine. Ja. Øhm, og jeg gik stille hen mod døren. Pludselig hørte jeg to stemmer, og jeg stoppede op lidt udenfor. Kom nu, bliv jakob. Jeg har, fortalt et til, jeg har fortalt, at en af dine gamle venner kommer forbi. Ja, jeg ja, er fucking lige er glad, og jeg magter det ikke. Jeg ja, er ja, skide træt af, at du prøver at styre mit liv. Jeg ja, er ja, ikke noget det barn. Hvorfor er du så sur? Vi får lige om lidt. Kan du ikke bare? Længere noget hun ikke, for Jacob susede forbi mig ud af døren, og kvinden så overrasket på mig. Undskyld, øh, jeg vil ikke, sagde jeg og kiggede ned i jorden. Nej, det er mig, der siger undskyld. Tænk, du hørte alt det. Han har ikke været en sig siden hans far døde. Åh, oh, hun er single, ja. <laughs> ja <hun> er. <laughs> <laughs> fordi, fordi, du kommer til at med, fordi du kom til at sige, han har ikke været en sig selv. <laughs> han er ikke været en sig selv. <laughs> han har ikke en sig selv. <laughs> <laughs> Med sådan jysk Det er, fordi jysk, jysk, hun snakker i virkeligheden engelsk. Right. Og så skal der ligesom være noget. Og <laughs> så skal der være noget andet. Ja. <laughs> han har ikke været en sig selv. Han har ikke været en særsæl. <laughs> <laughs> uh, Siden faren døde, uh, sagde hun, og gjorde plads i døren som tegn på, at jeg skulle komme indenfor. Jeg tog et par skridt ind i gangen. Ja, det er okay. Jeg kan godt gå, hvis det er, sagde jeg spørgende. Hun svarede hurtigt. Nej, bliv. Ellers, eller, altså, du må gerne blive. Jeg har alligevel lavet maden, og du kunne godt ligne en, der trængte, smilte hun. Jeg smilte tilbage og bandt mine sko op for ikke bare at stå og kigge ud i luften. Hun bevægede sig ind i køkkenet, og jeg tog mig selv lige at kigge på hende. Hun var pæn og yndefuld. Man kunne godt se, at hun havde levet længere end jeg. Men uden at se havet ud, du ved. Ja, ja. Huden hang løsere på hendes former, og når hun smilte fremtrådte små fine linjer langs munden og øjnene. Jeg forstod ikke, hvor mine tanker kom fra, men jeg vidste, at jeg ikke kunne ignorere dem. Jeg elsker det. Ja. Når jeg kommer derhen, så styrer jeg mig. Ja, styrer det skal mig. ikke handle om det der. Han nogen gang for sine sko af sådan så jeg kan fucking ikke. Åh oh, for så... helvede mand. Det, helt... oh, det, det Jeg kommer ikke til at mig Men det hænger løsere. Det hele hænger løsere. Ja, ja, det hele hænger løsere. Ikke på en klam måde. Oh, ja. Bare lidt slap. Ja, lidt slap. Det hele er sådan lidt. Ja, men ikke på en klam en måde. Lidt slapt. Du kan bare sætte dig, sagde kvinden og pegede hen på spisebordet. Der var dækket bord til tre, og jeg huskede straks min løgn. Du må undskylde, øh, men undskyld, jeg kan ikke helt huske, hvad dit navn er, sagde jeg, da jeg havde sat mig ved bordet. Angeline? Nej, det er klart, det er også mange år siden efterhånden. Angeline? Jeg smagte lidt på det og sagde så. Jeg er Timothy, eller Tim, smilte jeg. Angeline satte sig over for mig og øste mad og på tallerkenen til mig. Jeg takkede og tog en mundfuld. Hvad spiser de? Hvad spiser de? <laughs> jeg gider ikke læse fanfiction, hvor Vi, jeg ved, hvad er, de spiser. Vi sad et øjeblik i stillhed, og jeg kiggede af til på hende. Mm. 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 Love language. Mm. Hun kiggede ned til lakken og tog gaflen op til munden. Det var som om tiden pludselig gik langsommere. Hendes kæbe bevægede sig i stød, som hun tykkede på maden. Hendes... Mm. Mm. Så man, det, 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 sådan gør ja. man jo. Ja, ja. Hendes tungespids kom ud af munden og ned på underlæben for at fjerne noget tomatsauce. Okay. Jeg kunne mærke, at det begyndte at trække min mundvige. Hun løftede blikket for at møde mit. Vil du have noget at drikke? Et glas vin? spurgte hun og rejste sig. Jeg kiggede på hendes krop, da hun gik ud i køkkenet. Da hun kom tilbage, smilte jeg og nikkede som svar på spørgsmålet. <tryk> Hun skænkede op, og jeg tog en slurk. Det samme gjorde hun, og vi kiggede i hinandens øjne. Hmm. Der gik lidt tid, og pludselig rømmede hun sig. Hun spurgte om noget, af mig. jeg svarede noget. Sådan stod det på, indtil vi var færdige med at spise. Vi havde det, der hedder, nogen ville kalde det for en samtale. Ja, ja. Vi, vi talte <laughs> det. var sådan noget, vi skiftede til at snakke. Nogle gange så snakker vi ind ja. Nogle gange så sad jeg og på, at hun blev færdig med at snakke, sådan så jeg kunne sige noget. Så nogle gange så havde det som, hun ventede på, at jeg blev færdig med at snakke, sådan, så hun kunne sige noget. <laughs> Og så var der ikke mere mad tilbage. Ja, så ja, var der ikke mere mad tilbage. Ja. Ja, så var vi vel færdige med at spise. Og oh, snak. Så sådan stod det på, indtil vi var færdige med at spise. Jeg rejste mig. Men hun insisterede på, at jeg ikke skulle gøre noget. I stedet gik jeg rundt i rummet og kiggede på billederne. <laughs> det er og kiggede mars. på, Og kiggede på billederne <laughs> Jakob så ud til at være et par år yngre end mig. Jeg tænkte over, hvordan han behandlede sin mor tidligere. Det virkede bare, som om hun prøvede at hjælpe ham. Jeg ville nok have reageret anderledes, hvis jeg var ham, jeg vil nok have bollet min mor. Så var skal lige nu, så det er han har jeg bollet hende. hende. <laughs> det virker som om hun bare prøvede at... Det så hun bare prøvede at hjælpe ham. Mm. På flere af billederne var der en ældre mand sammen med dem. Han så ældre ud end Angeline, Måske omkring de 60. Jeg gik hen til sofaen og satte mig. Lidt tid efter kom Angeline med en kop kaffe til mig. Jeg vidste ikke, om du ville have et kaffe, men jeg lavede noget til dig alligevel, sagde hun, og satte sig i den anden ende af sofaen. Tak, jeg siger aldrig nej til en kop kaffe. Jeg grinte kort og kiggede på hende. Hun smilte til mig. Åh, oh, de fløter, Jan. Ja, det gør det, ja. Jeg vidste ikke, om du ville have kaffe. Jeg siger aldrig nej til kaffe. Nej. En, en høj, en høj kapp, en cappuccino. En høj kaffe. Så mand. <laughs> Hvad laver du? Hvad laver du? spurgte jeg. Jeg er med søger, oh, eller jeg var. Jeg er massør, eller jeg var. Jeg stoppede sidste år efter Jack døde. Og så var jeg også blevet for gammel og svag. Jack måtte være hendes mand. Jeg gav et medfølgende blik og håbede, hun ikke ville spørge ind til mig. Jeg synes ellers ikke, at du ser gammel ud, sagde jeg, og vidste godt, at jeg havde kvaret mig. Åh, oh. oh, det ved jeg nu ikke. Du er en værd sjammetrol. Hun grinte, men stoppede hurtigt. Hun <laughs> kiggede på mig, og jeg holdt fast i hendes blik med mit jeg begyndte at få den samme varme følelse i kroppen, jeg havde fået i bussen. Især i min pæk. den der varme følelse i pækken. Ja, den varme følelse i pækken, som jeg også fik i bussen. Og jeg... den der varme følelse. Ja, super varme pæk. Min pæk, der, jeg kan mærke, at den bliver varmere. Og mm. tykker. Jeg får en varme, ja. følelse varme følelse i min pæk. Super varm følelse i min pæk. Åh... Oh. Han uh, var uh, uh, uh. uh, Jeg, jeg rømmede mig. Jeg tror, det står, at jeg tør med mig. Jeg rømmede mig og kiggede rundt. Det her var super akavet og super anspændt på en lidt fræk måde. Pludselig lød hoveddøren ud for gangen. Angeline rejste og gik derud. Jeg kunne svagt høre dem. Det var Jakob der var kommet hjem. Han gik forbi stuen og i et andet rum. Han kiggede knap nok på mig. Det kan være, at du skal komme forbi en anden dag, hvor Jakob er lidt mere på, sagde hun, på. og kiggede undskyldende på mig. Jeg nikkede, og, og han er lidt mere på. Skal øh, skal han være med? Ja, det er, er det ikke det, ja, ja. Er lidt mere. Ja, ja, ja. Han er lidt mere i ja, trikant. Ja. Ja, ja. Undskyld, Angelin, <laughs> jeg skal lige spørge om noget. Skal han være med? Skal han også være med? <laughs> Hvad mener du? Nå, øh... øh altså, det er bold. <laughs> Nå, jamen, det havde jeg ikke tænkt på. Nej, hvad? betyder det ord, du siger? Jeg ved det ikke. Hvad, betyder, det? Hvad du ved. du ved. Iu, iu, iu. Iu, iu. Du ved Knip, mirk. Knip, Iu, iu. Du ved. Ui, ui, ui. Ja, Nå, sagde han. sagde hun og kiggede undskyldende på mig. Jeg nikkede og gik ud i gangen, hvor jeg tog mine sko på. Jeg kiggede på knægerækken og efterlod min jakke, hvor efter jeg gik ud i sommernattens lune timer. Han ligger en fælde igen. Sommernattens lune timer. Ja. Han efterlader sin jakke med vilje. Ja, jeg har noget, som jeg gerne vil bede lytterne om at opklare for mig. Ja. Det er, hvad er det for en ret, som man øser op, men spiser med en gaffel, ja. men og som er øh, indeholder tomatsovs. Og, øh, og, et eller andet sted, så, så forlanger jeg også, Øh, at det skal være en fransk ret. Ja. <laughs> Fordi at ellers så ville jeg jo nok bare sige, hun har lavet spaghetti kødsov. Ja. <laughs> Men, det tror Men jeg ikke hun på. har jo også besøg af sine børn. Men det tror jeg ikke på, hun har. Jeg tror, hun har lavet et eller andet fransk. Ja. Men jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er. Men find en fransk past, pasta. Men det er det der med, at det bliver øset op. Ja. Det er ligesom en ting. Det er det. Fordi at jeg var sådan, okay, så får de noget suppe. Men så står der, at hun tager gaflen op til munden, og så yeah. tænker jeg, åh, oh, hvad fanden er det her? Ja, <laughs> yeah. det kan være, det og så kommer det der med tomat, ja, yeah. og så er sådan helt, hvad fanden, hvor fanden er vi nu henne? Hvad er en gazpacho? Det er vel tomat? Det er koldt tomat, kold tomat. suppe, men det, ja. vil det vil man med spise ske. Ikke med. Det en gafle. Nej. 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 Ja. Men det må jeg gerne finde ud af. Ja. <laughs> <Yeah>. Thank you. <laughs> ja, så slipper vi altså historien for nu. Resten må du høre i næste afsnit. Husk, at du kan følge Sløjtlæsning på Podimo, Spotify, Apple Podcast. Vi er faktisk samtlige steder, du hører podcast. Hvis du gerne vil støtte Sløjtlæsning, så er den bedste måde at dele podcasten med dine venner, eller ved at skrive en anmeldelse af den på din yndlingsplatform. Så ved algoritmen nemlig, at det er god stof. Tider I derude på en historie, som vi gerne vil have læst højt, som I enten selv har skrevet eller læst, så hold jer ikke tilbage. Find os på Facebook eller Instagram. Send den til os hurtigst muligt, så lover vi at kaste os over den i et kommende afsnit. Tusind, tusind tak, fordi du lytter til læsning.